ईश्वराम्बासुत श्रीमन् पूर्वा सन्ध्या प्रवर्तते उत्तिष्ठ सत्यसाईशा कर्तव्यं दैवमानिकम् उत्तिष्ठो Juliane, i dag i min meditation, der havde jeg svært ved at komme dybere ned, fordi tankerne og billeder blev ved med at komme. Når jeg sidder der, og billederne og tankerne kommer og går, hvad gør jeg så ved det? Det er et ret spændende spørgsmål, som det du oplever her, eller stiller mig. Det er jo noget af det, man kan opleve ret ofte, at tanker kommer. Og så kan man egentlig gå ind og give sit sind en kommando. Sindet er ret fleksibelt, og det adlyder jo faktisk den, der er herre i huset. Så det man kan sige, når tankerne for eksempel kommer, det er stilhed eller fred. Og så sker der mange gange det, at sindet der adlyder, og der bliver stilhed, der bliver fred i sindet. Man oplever ikke længere den der tankemøller. Hvis de så fortsætter, så er der et andet redskab, det er at gå ned i hjertet igen, og sende dybe rødder ned gennem sit rodchakra. Langt ned, og igen mentalt sige fred, fred, fred. Så vil man opleve, at tankerne ligesom stopper. Der er også et tredje redskab i det her. Det er, at hvis tankerne, man har svært ved at få dem til at falde til ro, det er, at man kan sætte sig i en mental pyramide. Man sætter simpelthen en ståltrådspyramide rundt om sig, og så holder man fokus på den pyramide af ståltråd, kan man så sige. Så man sidder inde i den, og det gør så også, at tankerne de falder til ro. Det er de tre redskaber, som man kan bruge i det her. Men det er vigtigt at forstå, at man kan betragte sine tanker. Der er forskel på at betragte dem, og så opleve dem som være sig selv. Hvor lang tid kan det ikke fortsætte? Jeg vil jo gerne dybere ned, så... Hvor længe sådan noget det fortsætter? Men det fortsætter til du står øverst op på trappen, altså du er kommet helt ned i dig selv. Det er jo ligesom at gå ned ad en trappe, for hver gang man får renset noget ud, så gælder det om ikke at tage det her tilbage. Forstå på den måde, at sindet er ligesom fluepapir. Det trækker alt til sig. Alt hvad der overhovedet kan rage til sig. Og hver eneste gang man har, skilt sig af med et begær, hvis man så går ud i det igen, så tager det tilbage. Når man så begynder at opleve de her billeder passere, som du nu gør, så kan man sige, at det er en udrensning. Det forsvinder ud af sindet, fordi du netop har ramt ned i det hul. Og du har rigtig mange billeder i dit sind. Det er faktisk et helt værelse fyldt med videobånd. Og du skal have fat
nærmest i hver eneste videobånd, før du kommer helt ned i dig selv. Når du ikke har flere videobånd i dit sind, så er du ren. Så enkelt kan det siges. Og det åndelig udvikling handler om, det er at gøre sig ren i sindet og kærlig i hjertet. Bhargo devasya dhimahi dhiyo yo na prachodayat. Om bhurbhuvasvaha tatsaviturvarenyam Bhargo devasya dhimahi dhiyo yo na prachodayat. Om bhurbhuvasvaha tatsaviturvarenyam bhurbhuvasvaha tatsaviturvarenyam Bhargo devasya dhimahi dhiyo yo na prachodayat. Om bhurbhuvasvaha tatsaviturvarenyam Bhargo devasya dhimahi dhiyo yo na prachodayat. Om bhurbhuvasvaha tatsaviturvarenyam Bhargo devasya dhimahi dhiyo yo na prachodayat. Om Shanti Shanti Shanti